Lille rejse på 7.340 km i et privat jetfly og en helikopter. Det var, hvad racerkøren Jan Magnussen fik tiden til at gå med i weekenden. Først var ambitionen at vinde Petit Le Mans i Atlanta, og derefter skulle der køres om DTC-mesterskabet. Det hele afviklet inden for 24 timer. Der bliver bedt før starten. For løbet, for kørerne, for bilerne. I tankerne beder den danske stjerne i det amerikanske show om endnu mere. Han skal bruge hjælp alle steder fra, også de højere magter, hvis programmet for det næste døgn skal lykkes. Vi er på Road Atlanta i staten Georgia i USA. Om præcis 24 timer vil Jan Magnussen kunne slippe rattet, lade højrefoden få fred og tørre sveden af panden på en mark i Risenbro i Jylland over 7.000 km herfra. Kæmpe succeser i med race på to kontinenter. Det sker ikke, når man kan snakke om bagefter, uanset hvordan det går. Petit Le Mans er et af de helt store løb i USA. Formen er som den, vi i Europa kender fra Le Mans. Der er tre kørere til hver bil. Her køres dog ikke i 24 timer. Der skal køres 1000 miles eller maksimum 10 timer. Magnussen har sluttet sig til Oliver Gavin og Olivier Beretta. Corvette Stream Team, der har vundet GT-klassen på Le Mans de sidste to gange, er samlet igen. I dette løb skal Jan Magnussen i bilen som tredje mand et par timer efter, at starten er gået. Jeg prøver at udbygge det forspring, vi har nu. De første par timer af sådan et løb her er ikke så vigtigt. Altså det er at blive på omgangen, kan man sige. Først, det rigtige race begynder først, når der er 3-4 timer tilbage. Der er ved at være rigtig, rigtig varmt herude på banen nu. Hvordan tror du, det bliver at komme ind i bilen? Jeg tror, det skulle blive endnu varmere. Der er omkring 30 grader varmt på Road Atlanta, men det er intet imod, hvad kørerne bydes i bilerne, hvor temperaturen er oppe omkring 70 grader. Under de omstændigheder skal kørerne levere varen imellem en time og halvanden af gangen. Et uheld, mens Jan Magnussen er på banen, betyder, at safetycaren sendes ud. Den kører foran feltet, så tempoet holdes nede, mens der ryddes op, for at undgå alvorlige uheld. Det lave tempo betyder, at danskeren er i bilen længere tid end planlagt. Det er rigtig, rigtig godt, fordi så i den sidste stint, kan det være, at jeg slipper fra. Så har vi sgu en flyver til Danmark. Du har some oxygen? Ja, yes, good. Okay. Jan Magnussens amerikanske team er informeret om danskerens meget pressede program, og de gør alt, hvad de kan for at hjælpe. Most excellent part of an athlete. Blandt andet tager teamets lægestab ekstra forholdsregler, fordi han skal holde meget længere end de 10 timer løbet i USA varer. I don't. Yeah, I know, but that doesn't matter if I'm late. No, exactly. So, lige nu ser det jo rigtig godt ud for os. Vi fører med en omgang over nummer 2. Jeg er 100% nu. Det kan godt være, det er noget andet, når vi når til Jylland. Topfarten er lige ved 300 km i timen, og en omgang på den 4 km lange bane køres med en gennemsnitsfart på 200 km i timen. Dertil kommer, at mange af svingene er blinde, det vil sige, at kørerne ikke kan se, hvad der venter på den anden side af en bakke eller et sving. Road Atlanta er en af de mest krævende racerbaner i verden. Så godt, vi kører med et par minutter, jo. Som det er lige nu, så står du altså ved ikke rigtigt, om du skal afsted nu, eller du skal blive her. Hvordan er den situation? Jamen, det er jo, hvad det er. Men indtil jeg falder den der, så fokuserer jeg lige på det her, og så må jeg komme på scenen til Danmark, altså. Så gør lige det her, ser vi næste halv times tid, giver et godt billede af, hvordan vi klarer den her. Okay, så skal I igen. Okay. So we're gonna try and get out early. Well, have a safe trip and have a good race over there, okay? Thank you. I won't get back in now. We're gonna try and make that flight and see if I can win a championship. We've just left the track and we should be there in a half an hour. Oh, really? Holy shit. Halvanden time før den kan flyve. Pisse.
Kan du? Så er det. Ja, ja. Ja, vi var forladt banen før løbet. Det var slut. Du har fået meldingen undervejs i bilen. Gik det, som du skulle? Det gjorde det sgu. Vi vandt og i klassen og blev treer generelt, så det var jo suverænt. Men en sejr og så endda en treer i det generelle, og så står du her i stedet for at være ved på podiet. Hvordan er den følelse? Ja, det er lidt flad. Lidt flad fornemmelse, men der er jo mening med det hele, ikke? Og nu skal vi bare videre. Nu skal vi til Danmark og se, om vi kan gøre det samme i morgen. Hej, hallo. Hej, I'm Allison. I'm Jan. Nice to meet you. Nice to meet you. Hi, I'm Allison. Med i flyet er også racerkollegaen Martin Jensen, der får et lift hjem til DTC. Jan Magnussens kone Christina. Hvor er det kanon der? Og så manden, der har gjort hele turen mulig. Ejeren af Magnussens danske arbejdsgiver, Team Den Blå Avis, Carsten Ræ. I virkeligheden så er det vel noget, der koster i omegnen af 10% af vores DTC-budget i år. Og 10%, det har man vel altid lov til at tisse ved siden af potten. I hvert fald, hvis man ejer firmaet. Prisen hedder $76,000. Skål og tillykke. Skål. Det var godt. Meget fint kørt. En halv million, siger man. Det er nok det rigtige tal. Jeg føler mig meget privilegeret over, at det overhovedet er muligt. Og det er jo kun på grund af Carsten og Blåvis, at det her kan lade sig gøre. Så jeg føler, at jeg er heldig. Ja. Jeg giver sgu en et kig. Du fortalte, at du snakkede med din bror lige inden, at der var tilgård. Ja, og man ringede bare lige for at minde mig om jeg kunne huske dengang, vi kørte go-kart og sov om bag i transiten. Om der var en lille smule forskel på dengang og sådan nogen. Det var jo gennem ret i det, eller? Jeg synes, det er overdrevet. Jeg synes, det er en kanon oplevelse, og en, jeg vil fortælle til mange gange, mange år fremover. Jeg sover lidt mere, men det er okay, det går. Jeg har fået 5-6 timer så. Lige nu har jeg det som til det sidste stand på Le Mans, normalt, hvor man er sådan lidt groggy. Så er Jylland, Svendtis. Ja, det skulle også. Og lige, jo. Velkommen til Jan Magnus og tillykke med sejren. Hvordan gik turen? Det gik sgu fint. Jan Magnussen er altså nede som allersidst på en startposition som nummer 27. Tidtagningen til DTC blev allerede kørt lørdag, og derfor skal Jan Magnussen starte bagerst. Vi får en super start af Kasper Elgård. Hans chance for at forsvare sin føring i mesterskabet på bare sølle 2 point er minimal. Manden på anden pladsen, den forsvarende mester Kasper Elgård, starter 23 pladser længere fremme. Og så kan han angribe ham her ned i det første sving, det gør han også. Jan Magnussen leverer et fantastisk show og giver tilskuerne alt det, der gør ham til Danmarks mest populære racerkører. Hele 20 overhalinger bliver det til i de to heat. Det tjernede flag til Kasper Elgård, og så glad er han. Det ser ikke så lyst ud mere, kan man sige, men 10 point er blevet tabt før. Start til start. Men også Kasper Elgård viser international topklasse, og når han gør det, så er han umulig at fange, når man starter med så stort et handicap. Også selvom den jagtende hedder Jan Magnussen. Kasper Elgård vinder over DTT-serie. Nummer 2 bliver Jan Magnussen. Det var hårdt mentalt, synes jeg. Jeg kan mærke det. Jeg kører lidt rundt oven i hovedet nu. Jeg er sådan lidt ved siden af mig selv. Men der var jeg skideskægt at være med til det. Det er sådan et stort virvare lige nu af tanker og følelser. Hvad skal du lave nu? Skal jeg til Roskilde og slappe af. Så tager jeg tilbage til Mac i morgen. Hvis du nu bliver spurgt næste år, at scenariet er det samme, om du vil gøre det en gang til, hvad svarer du så? Absolut. Det kan du tro.
Ja, den kommende weekend bliver nærmest helt stille, for Jan Magnussen, han skal bare køre et racerløb i USA i Grand Am-serien på Virginia International Raceway.